Mit navn er Peter Schwartz, jeg er læge og formand for de lægevidenskabelige selskaber. Jeg har fået en udfordring fra Allan Flyvbjerg, sundhedsdekan på Aarhus Universitet. Som ham og som mange andre mener jeg, at ALS er en alvorlig sygdom, men der skal også noget ekstraordinært til, før man opdager og får fokus på de små sygdomme. Store kroniske sygdomme tager ofte billedet. Det er vigtigt, at politikerne prioriterer også de små sygdomme, og det er også vigtigt, at man får sat nationale kliniske retningslinjer på dagsordenen, så alle bliver behandlet ens, uanset om man har en stor kronisk sygdom eller en af de mindre og farlige sygdomme, som måske ikke kendes så meget i dagligdagen. Jeg vil sende en opfordring eller en udfordring videre til Danske Regioners formand Bent Hansen og til Søren Brostrøm i Sundhedsstyrelsen.